Der som 6-årig. Ikke har lyst til at leve længere. Der søgte jeg hele tiden en eller anden mulighed for at blive taget bort herfra. Jeg så en tyr nede i dalen. Det var den vilde, brunstige tyr. Jeg snimmer ind på den med en masse æbler og begyndte at kaste æbler i hovedet på den. I håb om, at det ville blive rasende, kom hen og spide mig og slå mig ihjel. Jeg blev ved, dum, og jeg ramte den i panden, den en gang til, boom, og den lavede det der. Sådan. Et præcis tidspunkt kan jeg huske, at jeg kastede et æble, så sad det fast i dens horn, og så grinede jeg. Så blev jeg ved med at bombardere den med æbler, så gik den bare hen mod mig. Så den åbenbart, at jeg bare var et barn, og så gik den bare. Fuck dig, mand. Fik den også et par stykker i røven. I 76, der er jeg i Montenegro med min mor. Jeg er blevet sendt op til min fars slægt for at møde mine fætre og kusiner og mine farbrødre. Og så ser jeg hende over imellem græsset, og så siger jeg, du er Strago. Og så løber hun over og træder på dåsen, og jeg tænker, fuck, man. Nå, men... Så som jeg rejser mig op, så ser jeg gravsten. Jeg har gemt mig bag, og der hænger et billede. Som er det samme billede, som hænger på min mormors køkkenvæg. Der er det, der går et ja igennem mit hjerte. Jeg kan ikke trække vejret. Det var min far. Det var det billede. Jeg troede, at han ville komme tilbage en dag. Han var jo bare ude at sejle. Jeg spænder forbi og ned til landsbyen og ned hos min mormor. Og hopper i hendes skød. Og hulker og hulker og hulker. Og jeg kan ikke få et ord fremført. Hun spørger mig, hvad er der, min skat? Hvad er der? Jeg kan ikke sige noget. Da jeg så efter en halv time eller tre kvarter kommer til mig selv, kigger jeg bare på hende. Mormor, du sagde, far ville komme tilbage. Han ligger jo deroppe på kirkegården, død. I er nogle svin, I voksne. I er fulde af løgn. Jeg kan ikke stole på jer. Jeg er forbandet Gud. Jeg sagde, fuck dig, at du har skabt mig. Jeg skal leve her på jorden uden min far, uden nogen støtte. Jeg er helt alene blandt de her løgnagtige voksne svin. Jeg ønsker ikke at leve. Samme sommer, som det går op for mig, at min far er død, så har min mor fundet en ny mand. Og han er en meget vred mand. Han er ond. Og han er voldelig. Og jeg begyndte til sidst at parere med hovedet, så når han slog. Kan du ikke slå hårdere mig? Mor slår hårdere, de dumme fuck. Og stod han til, og han slog hårdt. Jeg mindes, da jeg døde nede i Istergade. Jeg sad nede i en kælderskagt og skød heroin. Og så tog jeg for meget. Og så dinglede jeg bare om. Og jeg kapitulerer bare. Jeg ligesom siger, okay. Det var det. Ligesom på Terminator. Hans øje bliver mindre og mindre. Og sådan føles det også bare, at jeg er et tomrum. Mørkt tomrum. Jeg flyver igennem. Samtidig med, at dem bliver mindre og mindre. Sidst så giver jeg bare op, fordi så flyver jeg bare videre. Kom over til lyset. Jeg bliver taget imod. Jeg bliver taget videre. For så i det næste øjeblik, så vågner jeg som i spjæt. Nah, what the fuck is this? Og så er det fordi, der står nogle ambulancefolk og trykker en nål ned i mit hjerte og giver mig lussinger. Og da jeg tænker bare, hvad fanden laver I fuckhoveder, mand? Endelig havde jeg muligheden for at smutte. Og så tager I mig tilbage. Jeg ved ikke det præcise tal for, hvor mange gange jeg har været død, men det er i hvert fald mere end en håndfuld.
Og hver gang det skete, så var det ikke noget, der gjorde ondt. Det gjorde ondt, da jeg kom tilbage. Her gør det ondt. Her har livet, og det kan gøre ondt. Det er smertefuldt.